Det er 27 kvinder her. Kom, når vi først skal begynde at kigge igennem, så kan det godt være, der er et eller andet, der er helt... McDonald's. Der kommer noget bag. Det er dog med film, det her. Filmer du? Hej! Hej! Så giver vi en gas. Kom så, bedste. Hej nu! Hvad gør du nu? Hvad jeg gør nu? Jeg skal gå der sådan. Jeg er ved at filme Karina. Du skal ikke kigge på ham. Og go! Det er også fordi, den virker mindre... Ja, du filmer ikke det? Ja! Vi tager. Sat. Godt. Du må større plot herude. Det er sådan. Ja. Skal vi Okay, godt. Jeg kan lige sige, at jeg siger optager mongolerne, så begynder den at vinke. Døp. Filmer du? Hello? Du skal optage sådan et ris, og så kan du finde en anden. Det er du selv, der spiser. Nej. Op. Fyld mig igen.